Ismail, er du blevet ekskluderet af fælleslisten nu? Ja, det er. Ved du hvorfor? Jamen, de fortæller, at det er på grund af samarbejdsvanskeligheder. Og det er ikke noget, jeg kan genkende. Og jeg har også forsøgt at forklare, at jeg ikke kan genkende den fortælling, der bliver lavet der til vores generalforsamling her. Til den ekstraordinære generalforsamling. Men det er deres opfattelse, og den står vi magt. Jeg står sådan lidt med blandede følelser, så jeg kan hverken sige, at jeg er ked af det, eller glad, eller står sådan lidt tom, faktisk. Så der er ikke sådan, jeg kan sige konkret, at jeg føler det her eller på den her måde. Det... Og hvad er dine planer nu, rent politisk? Jamen, jeg tror lige, jeg vil tænke over nogle ting. Nu har vi også sommerferie, så det kan også være en god anledning til, at jeg kan overveje nogle ting. Men lige her på stående fod, så har jeg ikke lige noget konkret plan for hvad jeg gør, eller hvordan jeg kommer videre.